poetisk panorama. Den lille fattige Karina med svovlstikkerne. Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig Karina med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo rigtig nok haft dyre modesko på, da hun kom hjemmefra. Men hvad kunne det hjælpe? Det var meget store sko, og dem havde den lille fattige tabt. Så hun skyndte sig over gaden. En stor, bredskuldret og atletisk skikkelse var uforudseende stødt ind i hende, og som en kugle var hun trillet over bordlægningen og skånevorten. Der gik nu lille fattig Karina på de nøgne små fødder, der var røde og blå af kulde. I et dyrt forklæde holdt hun en mængde svovlstikker, og et bund gik hun med i hånden. Ingen havde den hele dag købt af hende. Ingen havde givet hende en skilling. Sulten og forfrossen gik hun, og så forkugede hun. Ud fra alle vinduer skinnede lysene, og så lugtede der i gaden så dejligt af gåsesteg. Det var jo nytårsaften. Ja, det tænkte hun på. Hen i en krog mellem to huse satte Karina sig og kryb sammen. De små ben havde hun trukket op under sig. Hun frøs. Hun havde ingen svovlstikker solgt, og ikke fået en eneste skilling. Hun tænkte på sin dejlige, varme lejlighed, og gik dog ikke hjem, for der ventede skare af journalister og rapportere. Hendes små hænder var næsten ganske døde af kulde. Ak, en lille svovlstikke kunne gøre godt. Tog hun bare trække en ud af bundet, stryge den mod væggen og varme fingrene. Hun trak en ud. Rich. Hvor sprudede den? Hvor brændte den? Det var en varm, klar lue, ligesom et lille lys, da hun holdt hånden om den. Det var et underligt lys. Fattig Karina syntes, hun sad foran en stor kommunal bygning med centralvarme, blanke messingkugler og messingtrumle. Og ilden brændte så velsignet, varmede så godt. Nej, hvad var det? Den lille strakte fødderne ud for også at varme disse. Der slukkedes flammen. Kommunalbygningen forsvandt. Hun sad med en lille stump af den udbrændte svovlstikke i hånden. En ny bestrøget. Den brændte, den lyste, og hvor skinnet faldt på muren, blev denne gennemsigtig som et flor. Hun så lige ind i socialkontoret, hvor bordet stod dækket med en skinnende hvid dug med fin porcelæn, og dejligt dampede den stegte gås fyldt med svisker og æbler. Og hvad der var endnu prægtigere. Kommunaldirektøren sprang fra fadet, vraltede hen ad gulvet med gaffel og kniv i ryggen. Lige hen til den fattige pige kom han. Der slukkede svovlstikken, og der var kun den tykke kolde mur at se. Fattig Karina tændte en ny. Der sad hun under det dejligste juletræ. Det var endnu større og mere pyntet, end det hun gennem glasdøren havde set hos den rige danske statsadministration nu sidste jul. Tusinde lys brændte på de grønne grene og brogede billeder, som de der pyntede butiksvinduerne. Lille Karina strakte begge hænder i vejret op imod glimtende ristaler og dukater, der flød over i statskassen. Der slukkede svovlstikken. De mange julelys gik højere og højere. Hun så de nu var klare stjerner. En af dem faldt og gjorde en lang ildstribe på himlen. Nu dør der en, sagde den lille fattige, for den gamle krumrykkede mormor, som slidsomt havde arbejdet sig gennem livet, var den eneste, der havde været god mod hende. Mormoren, der nu var død, havde sagt: når en stjerne falder, går der en sjæl op i himmeriget. Pigen strøg igen mod muren en svovlstikke. Det lyste om
og i glansen stod den gamle mormor så klar, så skinnende, mild og velsignet. Mormor, råbte Karina. Tag mig med. Jeg ved, du er borte, når svovelstikken går ud. Borte ligesom guldmønterne, den dejlige gåsesteg og det store velsignede juletræ. Og hun står i hast, den hele rest svovelstikker, der var i bundet. Hun ville ret holde på mormor. Mormor havde aldrig før været så smuk, så stor. Hun løftede den lille pige op på sin arm, og de fløj i glans og glæde. Så højt, og der var ingen kulde, ingen hunger, ingen angst. De var hos statskassen. Men i sin varme, rummelige lejlighed sad næste morgen fattig Karina med røde kinder, med smil om munden. Uset havde hun snedet sig hjem den sidste aften i det gamle år. Nytårsmorgen sad hun nu med et nyt bundt svovelstikker og tændte den ene cigaret efter den anden. Hun frydede sig lunt. Ingen vidste, hvad smukt hun havde set. I hvilken glans hun med gamle mormor var gået ind til nytårsglæde. Gammel og mammen. Med Bertelanen. Glædelig jul. Og prospektus. Godt nytår.